Velkommen til appen Dyr i vand. Denne app kan bruges til, når man er på ekskursion i biologi. Som I kan se, er der 4 underrubrikker, men man skal primært bruge den, der hedder undersøgelse. I skal her fortælle eleverne, at de skal indtaste, hvilke vandløb det er, de er ved. Det kunne fx være Harrestrup Å. I skal ligeledes fortælle eleverne, at de skal indtaste alle navnene i gruppen. Når det er gjort, skal de gå ind i det, der hedder start. De kommer nu ind i vandbakken, og ved at gå ind i pilen her og ned i det, der hedder skriv rapport, skal eleverne starte med at tage et foto af vandløbet og et foto af landskabet. De skal give en beskrivelse af det vandløb, de er ved, og det kunne fx være at skrive, hvilken pH-værdi der er i vandet. Så går de tilbage til vandbakken, og heroppe kan de se en masse dyr, som kan være at fange ved det vandløb, de er ved. Når de finder det dyr, de har fanget, lægger de det ned i deres vandbakke. De går efterfølgende ned og går ind i skriv rapport. Ud fra de dyr, der er fanget, er der nu kommet et resultat af, at eleverne er ved det, der hedder en faunaklasse 3. Det vil sige, at deres undersøgelse viser, at det er en ringe økologisk vandløbskvalitet. Eleverne skal ligeledes skrive, hvad er årsagen til vandløbskvaliteten, hvordan kan vandløbskvaliteten forbedres, og hvad er vandløbskvalitetens fremtid. Og her kan de tage et foto af deres gruppe. Når de har gjort det, går de ind i det, der hedder gem og afslut, og der vil nu blive gemt en rapport i appen, som der kan arbejdes videre med, når man kommer tilbage til klassen.